Anders Hagens hjerne er stopfyldt med historiske fakta, og han kan derfor svare på hvilket som helst historiespørgsmål på kun 60 sekunder. Det her er lang historie kort. Så er vi i gang igen. Stik mig et spørgsmål. Jeg giver dig et svar på bare 60 sekunder. Hvordan gik man på toilettet i gamle dage? Den her, den bliver klam. Jeg giver dig svaret på 60 sekunder. Lad os komme i gang. Når du tænker over det, så er vores toiletter nu til dags faktisk ret mærkelige. Vi har alle sammen en porcelænstol stående derhjemme, som vi tisser og skider i. Men tro mig, de er så meget federe end de toiletter, de brugte i gamle dage. For bare 250 år siden, der brugte de fleste danskere bare et hul i jorden midt i landsbyen. Hvis du var så heldig at bo i en større by, så kunne du bruge en natpotte eller en natstol, som du hver morgen tømte ud i gaderne. Ej, lige at lige være med det. Og det blev ikke bedre senere. Da flere danskere flyttede til byerne, så begyndte gaderne at flyde med lort. Derfor kom tøndesystemet op at køre. Og sådan så tøndesystemet eddermame ikke ud. Det var det her, der var tøndesystemet. Tønderne, eller latrinerne, de stod i baggårdene, og de blev tømt af mænd, der kom i store lortebiler. Og det stank rigtig meget. Senere så kom kloakeringen til, og det var altså her, hvor vandet løb igennem toiletterne og skyllede indholdet ud i kæmpe store rør under jorden og væk fra byerne. Og tak for det. De gamle romere, de brugte faktisk kloakering for lang tid siden, og de havde endda en gudinde for den slags, Kloakina. De var skøre, de romere. Tak for i dag.